tilbage til min kanal. I dag der skal jeg vlogge, og det er fordi, at det har jeg lyst til. God begrundelse. Jeg hader, at man altid starter sin vlog. Og det er fordi, at jeg skal gøre det, fordi at jeg, det her det er grunden til, at jeg vlogger. Det føler jeg lidt alle vloggere at gøre. Men hvorfor fuck skal der være en grund for at vlogge? I dag der skal jeg på nogle optagelser med Guldtuben. Og min manager Nima skal med mig. Jeg er ikke 100% sikker på, hvad det er, men jeg fik at vide, at det var sådan noget intro, noget musikvideo, et eller andet. Med en eller anden sang, og jeg skulle tage blåt tøj med, og jeg skulle tage grønt tøj med. Og jeg håber, at de giver mig blåt, for jeg har rigtig meget cute blåt tøj. Crossing my fingers. Boom, vi er ikke gået helt endnu. Hej boys. Hvad for foregår der? Glæder du dig til at passe hunden i dag? Jamen, jeg har set frem til det hele dagen. High five. Ow, bitch. Jeg har lige min morgenmad i dag, for jeg skal være lækker til Guldtuben. Så jeg kræftede mig ikke med op. Ikke var, når man ned og pludselig var fed. Life. Tror du, jeg kan tabe mig, boys? Nej. Det er det, jeg har i munden lige nu. Det er fremskridt. Så bitches, nu er jeg i elevatoren, og Nima holder dernede. Glæder mig til at komme på shoot, se hvad der sker. Guldtuben, let's go. Og jeg har en pink smøg her. Manden er ankommet i sin karret. Ny dag, ny bil, som altid. Hej Nima. Må jeg lige give en lille tur her? New day, new car. Fuck, den er sweaty. Jeg vlogger i dag. Kan jeg nå at ryge, inden vi kører? Fuck, den er nice. Hej min ven. Vi skal til shoot. Fuck, man. Største idiot, jeg er. Gå ned til Nima, så glemmer jeg selvfølgelig mit tøj. Fedt. Skal nu. Jeg skal lige jet være om 15 minutter, og det tager 6 minutter ud. Boys, jeg har glemt mit tøj. Jeg stod herovre. Jeg har glemt mit tøj, jeg er så dum. Ja. Tak for det. Live. Vi ses, bro. Det må godt være i dag, hva'? Ah, det er fucking lækkert det her. No roof, bitches. JB! Altså, nu har vi jo lige 3-4 timer, før vi skal tilbage igen. Ja. Hvad fanden er det, vi skal nu? Nu skal vi over overraske Sofie. Hun har ingen idé om, at jeg er på vej hjem til dem. Men jeg har ikke set Sofie i lang tid, så nu ligger hun og sover, så nu filmer vi, at jeg bare hopper op på hende, så kan hun få et fucking chok. Det er også utroligt, at Sofie ligger og sover. Hvordan kan du ligge og sove lige nu, Sofie? We're coming for you, girl. Jeg bare springer på dig. Status er, at vi skulle vente lidt med optagelserne, så jeg skal først være der kl. 13. Så nu er vi taget hjem til Nima og Sofie, og jeg skal overraske Sofie. Jeg har ikke set hende i 100 år. Og så har jeg også tænkt mig, at jeg vil tage hende ud og spise nogle skaldyr og så videre. Så det bliver fedt. Hun har lige åbnet for Nima, men jeg gemmer mig for kameraet, så hun ved ikke, jeg er her. Du hører hunde. Er det hunde? Jeg tror, at børnene blev mishandlet. Det er fordi, Karl så. Yeah, far kommer hjem. Are you ready to surprise me, Pete? Ej, hvor er du lille. Ah, Sofia, Sofia. Du vil lade min fucking prank ved at stå op. Ja. Kan du ikke være sådan en loser, der sover længe? Det er faktisk normalt, så det er virkelig, det fanger mig på en dårlig dag. Normalt så står jeg først op kl. 1. Ej. Prøv at se deres flotte indretning her. It's so damn pretty. Ja, du har styringen over din mand. Åh, du har valgt jeres lampe. Clickbait! Smadret vi heldigvis lampe. Den her er den sødeste fucking hund i hele verden. Okay. Vi skal ud og spise skaldyr i dag. Og vi skal på optagelser til Guldtuben. Yes, det er fedt. Giv mig den stemning. Boom. Yes. Boom, bitch. Boom, ja.
Vi er på vej nu hen til Guldtuben optagelser. Ja, det forstår jeg godt. Det er rigtig fint sagt. Yes. Så guys, jeg har lige været inde og købe iskaffe til mig og Sofie. Det kan nok være, når man hoster sådan ordentligt slimklat op. Den er froderen. Den smager fucking godt. Hej, vloggen! Vi har bare Husum, der går der. Hej Husum! Hej Husum, jeg er en kæmpe fan! Oh my god, er det Alexander Husum? Er det Alexander Husum? Han ser bare den her vlog og sådan der, what the fuck. Du burde bare løbe efter ham og så sætte den der på den der one. Okay guys, vi er ude foran studiet nu. Jeg skal optage om en halv times tid cirka. Ja, så vi sætter os bare i gården og ryger nogle smøger og chiller. Jeg tror Husum skal før mig, for han kommer gående der. Er du klar, skat? Ja. Prøv at se, hvor cute Sofie er. Hun lige er inde, der skal jeg på ferie. Jeg ligner Jane fra Tarzan og Jane. Girl! Og vi sidder her i sminken. Nå, men det der skal ske, det er, skal jeg lige fikse min makeup hurtigt. Og så skal vi ind og lave noget video. Det bliver godt. Jeg kommer til at blive træt af den sang. Og hvad skal der ske i dag? Vi skal lave noget video til Guldtuben. Skal du med til Guldtuben? Ja, jeg skal med til Guldtuben. Det bliver så fucking nice. Har du fundet ud af, hvad du skal have på? Ja, jeg har købt sådan der 5 forskellige kjoler og sådan et sæt. Men jeg tror, jeg skal have noget rødt latex leggings og en crop top på, der matcher. Wow. Hey, så er vi tilbage. Jeg har lige fået lagt makeup. Jeg ligner legit en beauty vlogger lige nu. Live. Og nu skal vi ind og filme. Hallo. De varmeste optagelser, jeg har været på i mit liv. Og lige om lidt skal jeg filme noget her til YouTube, tror jeg. Jeg vil gerne bestille burger, fritter. Prøv at se, hvor cool det er her. Det er faktisk her, jeg holdt koncert, hvis der er nogen, der kan huske det fra min vlog på et tidspunkt. Hej! Ej, hvor fedt, vi skal sidde og roast hinanden. Hvor mange gange har du grædt i dine videoer? Det var perfekt til mig! Så har vi lige været inde, og det var nogle
fucking mærkelige spørgsmål i det der interview. Det var de mærkeligste spørgsmål. Vitterligt de mest blæveagtige spørgsmål. Ja, men sådan virkelig bare... ramassange spørgsmål. Ja. Og jeg sad bare fucket med det og lavede svaret som en eller anden psycho. Altså, de spurgte hende, om hun havde en fucking kælehummer. Ja. Og Nikki, han sad bare sådan... Har du det? Har du det? Nå, du var bare sådan, ja, mand. Ja, men jeg så... Kørte den totalt langt ud. Hvordan er det? Det der, det er mit liv. Det er et billede af mit liv igen. Det er bare brister hver gang, man prøver at stable det op igen. Hver gang man prøver. Så bliver det bare smadret. I hvert fald, det var mega sjovt. Fucking grineren at lave det der videoshoot. Jeg havde det bare fucking varmt. Det er virkelig mit liv, det her. Fucking ustabilt. Så er vi ankommet hen i København. Ikke fordi vi ikke har været i København hele dagen. Eller bor her. Og så skal vi over have krabsehaler. Nej. Skal bare over have her meget seafood. Ja, tak. Jamen, vi tager bare væskevognen, du. Nej. Hvad har vi bestilt, skal? Vi har bestilt sådan en skaldyrsfad. Ej, det er lækkert. Ja, vi skal have noget fisk. Masser af fisk. Masser af fisk. Vi er på noget, der hedder bøf og ost. Hvor ligger det henne? Hvad er det nu, det hedder? Gråbrødstorv. Vi er på bøf og ost, og vi har fået det lækreste fad her. Mm. Hvad siger du, skal? Det er fucking lækkert. Der er dog en flue her. Gå væk. Vil du have en østers, skal? Ja, skal jeg ikke lige tage på? Jo. Så lige lidt af det der væske. Ja. Det kan godt være. Ej, det er lækkert. Ej, hvorfor er der så mange bier? Hvem bier? Vi er lige rykket indenfor, fordi der var så mange bier. Det er selvfølgelig ikke restaurantens skyld, men der var så mange bier, så jeg var mega angstprovokeret. Hej, Mollegøj. Guys, status er, vi er ude at gå med hundene lige nu. Ude at gå med Sofs hunde. De er så fucking cute. Det er sådan små bamser. Yeah. Efter jeg har fået en kæmpe gadehund, ikke? Jeg sværger. Jeg synes, alle hunde er sådan nogle små skumfiduser. Yeah. Nogle små babies. Ja, de er så små. Men vi er sådan set færdige for i dag. Jeg ved ikke, om der kommer mere i den her blog. Maybe. Nu skal vi men vi skal bare chill. Gå med hundene her, og så ellers bare op og slappe af. Yeah. Nice day. Yee, nice!